Som man kan se her af vores tidslinje, så vil vi her i historien om det germanske folk starte nede ved det første opdagelse af det germanske pragteksemplar af et menneske, og bevæge os op igennem tidsalderen for at se, hvordan udviklingen har været. Ja, og inden vi fortsætter, så vil vi gerne sige velkommen til en nyankommen elev, Erik Pontry. Er du ikke sød at komme herop? Ja, et fint eksemplar af det germanske type. Stift blik i øjnene, lige næse, bredt kæbeparti. Ganske udmærket eksemplar. Store, fine muskler, som det germanske folk vil være stolt af. Ja, du må gerne sætte dig ned. Og så kan vi jo tage et uslet modstående parti. Og her har vi så Pierre, et frankofilt. Muligvis skolens mest intelligente elev. Men. Et tyndt kropseksemplar. Ingen sådan signifikant muskulatur. En feminin kæbe. Dårligt syn. Garanteret også noget galt med ørerne. Overhovedet ikke det, som der er brug for i det rigtige germanske folk og for overlevelsen af vores race. Ja, du sæt dig bare ned. Allé. Og sådan er det jo så sådan, at vi har fået to meget stereotype eksemplarer af både rigtig germaner og resten. Kom så her. Jeg ved ikke. Fuck dig, Silverheim. En tur til.